I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan man laver et hæklet midlertidigt opslag. Og grunden til, at jeg skal bruge et hæklet midlertidigt opslag, er fordi jeg vil gerne vise en grillehandske, som jeg har designet for Heart of Wool. Og som du kan se, så er det her sådan en dobbelt strikket handske. Det vil sige, at man til sidst putter den her inner handske ind i yderhandsken, for at give den her et ekstra lag beskyttelse i forhold til varmen. Jeg har strikket oppefra og ned, og så her fortsætter man så i en anden garntype. Så når jeg strikker nedefra eller oppefra og ned, så på et tidspunkt så skal jeg slå nogle ekstra masker op her til tommelfingeren. Og det vil jeg gerne lige vise dig, hvordan jeg gør, sådan at man senere hen kan strikke videre på det her midlertidige opslag. Jeg har lige lavet en lille prøve her. Det er jo bare lige for at illustrere, at i det her tilfælde har jeg strikket Magic Loop. Jeg er jo total fan af Magic Loop, men man kan også sagtens strikke det på strømpepinde. Det vurderer man fuldstændig selv. Når nu jeg er kommet op til der, hvor jeg skal begynde at hækle den her det her midlertidige opslag, så tager jeg en restgarn. Jeg vælger også at gøre det stadigvæk i bomuld, bare i lidt tyndere. Det gør det lidt nemmere bagefter senere hen at samle maskerne op, synes jeg. Men det skal man jo gøre fuldstændig, som man har lyst til. Så skal jeg bruge en hæklenål. Jeg har valgt en hæklenål, der minder meget om tykkelsen her. Eller brug det, man har i virkeligheden. Selvfølgelig skal den skal ikke være tykkere end nu strikker jeg med pind 4 her, og det her det er en 3,5. Men sådan cirka i den der omegn af samme tykkelse. Så tager jeg mit restgarn, og så laver jeg lige en almindelig lykke, ligesom man også vil strikke, eller hækle det fuldstændig ligegyldigt. En lykke, og så strammer jeg til. Vær opmærksom på ikke at få den alt for stram. Man behøver ikke at stramme den helt til, fordi på et tidspunkt så skal du have garnet trukket igennem lykken. Når du er færdig med din omgang, så vender du, så du er klar til at starte på den nye omgang. Og det er altså her, det hele det sker nu. Du tager dit restgarn og din hæklenål, og nu skal du til at overføre masker på den forreste pind, eller på den pind, du skal til at strikke i virkeligheden. Så du holder dit garn lidt ligesom hvis du er til at strikke, og så fører du garnet under pinden, og så går du over med din hæklenål. Nu kan det godt være, at det lige bliver lidt svært at se, på grund af, at jeg lige gør sådan her. Sådan der. Under pinden, og så går du over og tager fat i garnet med din hæklenål, og så trækker du den igennem lykken. Det der så lige er, det lille bitte smule bøvlet her, det er, at du skal have garnet tilbage under pinden til den næste maske. Så garnet under pinden, du går over og tager fat i den med hæklenålen, trækker igennem lykken, og igen tilbage under pinden. Du kan se, nu begynder der at komme masker på pinden her. Garnet under pinden, du går over og tager fat i garnet og trækker igennem lykken, der sidder på hæklenålen. Igen, garnet under pinden, går over og tager fat i garnet, trækker igennem lykken, og under pinden igen. Og sådan fortsætter du, indtil du har det antal masker, du skal bruge. I det her tilfælde, der er det 12 masker. Jeg kommer ikke lige til at slå 12 masker op, men det er jo bare for at vise, hvordan man gør. Igen, garnet under pinden, det er meget vigtigt. Det er det, der ligesom er med til at skabe masken. Sådan der. Og når så du har slået det antal masker op, se, så ligger de der på bred række. Når du så er færdig med at slå op, så klipper du garnet. Sådan. Og så trækker du garnenden igennem med din hæklenål. Og se, så sidder de masker klar til at blive strikket. Og det er vigtigt, at man vælger den pind,
man skal til at strikke med næste gang. Og se, så kan man gøre sådan her. Igen, nu strikker jeg jo Magic Loop. Så holder man lige fast i garnenderne her, så det hele ikke rusher. Og så kan du ellers begynde at strikke videre på de nye masker. Og når du så kommer rundt til de sidste masker på omgangen, så har omgangen jo allerede samlet sig. Og så kan du ellers fordele de nye masker efterfølgende over på, sådan at der kommer lige mange masker på hver pind. Prøver vi lige igen. Ja. Nu tager jeg bare lige et estimat. Sådan der. Så er maskerne fordelt. Og når du så på et tidspunkt skal til at strikke i den anden retning, så sidder maskerne her på selve garnresten her. Og så kan du ellers samle dem op på din pind og strikke videre i den anden retning senere hen. De sidder der. Så samler man dem lige op med den næste pind. God fornøjelse.